Halløjsa alle sammen, velkommen til en ny video sammen med ham der, den tossede Luca. Og det handler så om, at det er 10 ting, alle har gjort, selvom de ikke måtte. Det første er at tage mere slik, end man selv måtte. Så er det ham der, den mærkelige. Smid skrald på gaden. Okay, nummer 3. Ikke at lave lektier. Nummer 4. Åbn julekalenderen for tidligt. Okay. Nummer 5. At lyve. Nummer 6. At bande. Nummer 7. At svare igen. Det har jeg gjort rigtig mange. Okay. Men Nummer 8. At drille. nummer 9. At lyve om at være syg. Altså ligesom at pille. Og så nummer 10. At pjekke. Og husk nu at give et like, hvis I har prøvet en af dem her ting. Eller I må også gerne lige give en abonner. Husk ikke at lave sådan en der. Den er for dårlig til den her video. Ja. Farvel alle sammen. 3, 2, 1. 10, 10, 16, skål.